Jamen hygge halløjsovs, og jeg tænkte, det var på tide sådan der, at jeg endelig vil lave sådan en fuld heist guide med det info, jeg igennem de sidste par uger, skorstreg, i snart en måned siden. Det kan jeg ikke helt huske, hvad den kom ud af. Anyways, i hvert fald, jeg vil give jer alle de tips, som jeg sådan har lært igennem de her heist, for jeg føler, at nu har jeg faktisk meget godt styr på dem, og kan ved, hvad der er at vide om det. Modsat da jeg begyndte at lave dem, der var jeg ikke så klog på det. Og ja, jeg vil prøve at gå igennem det hele. Jeg håber på, at jeg ikke glemmer noget. Altså alt fra, hvad for nogle hacker man skal købe, og til hvad for approach man skal vælge, og hvordan, og nogle små tips inde i heisen og sådan noget, og hvad er det for nogle setups, der er nødvendige. Så ja. Start med at sige selvfølgelig, for at lave de her heist overhovedet, der skal du hen til, der er sådan, du får her nede omkring, er der sådan 11 på kortet, du skal ned til, så ser du en cutscene, der lige varer 3-4 minutter eller sådan noget. Og så efter det, der kan du få lov at købe, inden på foreclosures, kan du få lov at købe arcades, som er de her. Og ja, yeah, der er mange, der synes, det her er den bedste, og det er det nok egentlig også, for det er den, der ligger tættest på casinoet. Det er ikke engang den dyreste, den her den er egentlig billigere. Jeg valgte at købe den her, fordi jeg tænkte, den lå meget centralt, men altså, ja, hvis jeg kunne købe om igen, havde jeg nok købt den her. Men bare lad være med at købe den her, og især lad være med at købe den her, fordi så tager det 8 minutter at komme ned til casinoet eller sådan noget i den stil, når du laver de der heists. Og det magter du ikke bruge tid på, plus alle dine setups, det er sygt mange af dem foregår i byen, så lad være med at købe det. Men der er egentlig ikke rigtig nogen opgraderinger, som du behøver at købe. Jeg vil anbefale dig godt nok at købe personal quarters, for kan du spawn her. Og ikke at det er noget med heists at gøre, men jeg vil også kraftigt anbefale at købe den her, fordi så når du laver din heists, og de her heists, det er den bedste måde at tjene penge på i GTA. I hvert fald hvis du tjener penge legit. Men så kan du lave din, I kan se. Jeg bare lige kort vise her. Det kommer til at handle om hejsene. Så kan jeg se, for eksempel her, nu har jeg lavet sygt mange hejs til på det sidste, så kan jeg se, så mangler jeg supplies næsten alle steder, så det kunne være egentlig skulle købe det. Fordi de laver nemlig også, mens du er inde i hejsene, det er ikke engang, jeg tror, så står du og laver penge i baggrunden, så det er sådan ret smart. Og hvis du er i MC, når du sælger, så får de også, dem der hjælper dig, får også nogle penge ud af det, så det faktisk bliver det værd. Så lige i hvert fald at have mindst en bunker til at stå og hygge til, hvis det gør, at du lige får de der ekstra penge. Men sådan generelt set vil jeg sige, når du laver det her, så er det faktisk en fordel at være i et SecureServe organisation, CEO. Fordi især når du er inde i heistet, det betyder så, at dine associates, I har sikkert prøvet det, hvis jeg prøvede at være associate før, der er ligesom den der cirkel rundt om CEO'en, hvor at I kan regenerere til. Jeg kan ikke huske, om det er 75% eller fuld liv. Man regenererer i hvert fald hurtigere, og du regenererer mere. Og det er ligesom en fordel, hvis man vil undgå at dø. Og det vil man helst ikke i et heist, så ja. Men det første, du gør, det er selvfølgelig, at du skal scope out casino, og der er der nogle forskellige points of interest og access points, som du skal scope. Og selvom der er nogen, der tænker, ja, så er det faktisk en meget vigtig mission. Og du kan altid spille den om igen, mener jeg. Jeg tror, at det er selv, hvis du har alle. Det har jeg altså ikke. Der er åbenbart en eller to, jeg ikke har. Sådan, jeg kan ikke helt regne ud, hvad det skulle være. Jeg ved ikke, om den er bugt. Men jeg har i hvert fald de nødvendige. Så dem vil jeg lige vise jer, alle dem, som I skal have scopet ud, for at kunne gøre det så meget nemmere for jer selv. Så, yes, hvis jeg lige tager over til casinoet. Hør ikke start missionen for at vise jer det, man kan stadig godt gå derind sådan uden. Altså der er selvfølgelig liste, der giver nogle instruktioner til nogle af dem. For eksempel siger han, at man skal tage et security-kamera og sådan en keypad og sådan noget og en vagt. Hvis vi starter med dem udenfor, så kan jeg sige så meget, at der er op på taget, er der en hel masse døre, som du kan tage. Egentlig alle døre, hvor I kan se, der er den der lille keypad. Wow, der er f.eks. to op ved helikopterlandingspladsen. Men jeg vil faktisk ikke anbefale at starte fra taget af, så den, ja, de er egentlig lidt lige meget. Men nogen du i hvert fald skal have taget et billede af, det er den her dør, der er her. Og den her waste disposal dør, der er her. Og så er der to andre, som jeg synes er meget gode at have. Der er for eksempel det her, det er nok den allervigtigste dør overhovedet faktisk, til når du laver big con. Den her, det kommer vi tilbage til senere, den skal du have taget et billede af. Og til når du laver aggressive. Hvis du laver aggressive, det vil jeg faktisk til dels ikke anbefale dig. Det kommer jeg også tilbage til lige om lidt, men hvis du synes, den endelig er sjov, så kan du overveje at tage et billede af den her, fordi så kan du bore dig igennem her. Det kan jeg prøve at vise, jeg har nogle clips med det, som jeg tænker at vise, sådan der for at illustrere noget af det. Men så skal du basically bare skyde 10 fjender, så er du allerede inde i volden. Så ja, det er ligesom de nødvendige scope-out-step. Der er også nogle enkelte inde i casino.
Der er for eksempel, hvis du har et penthouse, der kan du gå op på hende der Agathas kontor, eller hvad det er, hun hedder. Og så tage nogle billeder af nogle blueprints, men i realiteten betyder det faktisk ikke rigtig noget, fordi... Ja, yeah. Altså... Det betyder bare, at du kan øve dig på vaulten. Jeg kommer til at vise jer sådan, hvad det er, man skal gøre på den bagefter, fordi... Ja, jeg går som sagt hele hejsten igennem, så alt giver alle de små tricks, jeg lige har at fortælle og sådan noget. Så vi tager lige bare lige for en af, så nu går vi igennem setups og hvad for nogle, jeg synes, der er nødvendigt at lave og gunmen og sådan noget. Og ja, det næste du gør, det er, at du skal skubbe vault contents. Det gør du hver gang, at du har færdig. Det gør du hver gang, du er færdig med hejstet og skal spille det om igen. Så kan du kigge i den. Og der er fire forskellige ting, du kan få. Der er cash. Det er det værste. Det er der flere årsager. For det første tager det lang tid at samle op, fordi der er så meget. Og så er det ikke særlig meget værd. Det er det, der er mindst værd. Så det næst dårligste, det er malerier. Der er altså den fordel, at når du er to personer, så kan du faktisk godt nå at tage alle malerier, når du laver aggressive. Så du kan vælge, hvis du vil, at lave aggressive, hvis du får malerier, men det kommer altså tilbage lige lidt, hvorfor du måske alligevel ikke skal det. Så kan du så få guld. Og der er et glitch med guld, det vil jeg prøve at vise jer bagefter, hvor du kan få mange flere penge, men selv hvis du ikke laver glitchen, så er det den næst bedste. Eneste ulempe ved det er, at du ikke kan løbe lige så hurtigt, du kan heller ikke hoppe, imens du laver hejster, når du har guld, men det er stadig godt. Og til sidst så er der diamanter, og det er ret sjældent, du får det. Her for lige den her uge er der vist større chance for at få det. Jeg fik cash alligevel. Men det er random, hvad man får. Altså jeg har hørt, det skulle være noget at gøre med tiden, altså hvad klokken er. Altså ikke, at du kan sådan være klog på, hvornår du får det bestemte, men det er bare sådan, det bliver tidsstyret sådan der på tilfældige måder, hvad du får. Så... Nogle gange er du heldig, nogle gange er du ikke så heldig. Okay, så hvis vi tager de her tre approaches her, der er det nemmeste, det er Big Corn. Det næste nemmeste er Aggressive, og så kommer Silent and Sneaky. Men det handler heller ikke kun om, hvor nemt det skal være, det handler også om, hvor mange penge du vil have, ikke? Og jo, okay, når du laver det, det skal jeg måske huske, når du laver den her scope out, eller vault content, så får du sådan en mulighed for at kunne se alle mulige kameraer, altså du kan se med deres kamera, bare swipe frem og tilbage med alle kameraerne, så kan I se de der points of interest. Dem jeg har der, så får du dem, så kan I tage elevatoren og alt muligt. Bare lige gør det den ene gang, og så anden gang du laver hejstet, hvis du ikke har fået alle sammen med, så bare kun find vaulten og se hvad for noget take du kan tage. Jamen det der er, det er grund til at loud eller aggressive hedder det, at det er det dårligste, det er fordi der bliver du opdaget, og når du bliver opdaget, der får du automatisk, jeg kan ikke huske præcis hvad det er, cirka et minut mindre inde i vaulten, og jo mindre at du har den bedste hacker, og du skal have paintings, der kan du ikke nå at tage alt. Måske hvis du er fire personer, kan du måske godt, men der er det meget svært at nå at tage det hele, og du vil gerne have pengene, så det kan du ikke med aggressive altid. Og det der, når du har klaret et heist en gang med et approach, I kan se, der er sådan en lås over The Big Con her, det er fordi, jeg klarede med Big Con sidst. Så er jeg nødt til at vælge en af de andre, så det vil sige, start for eksempel med at vælge Big Con, så kan du ikke vælge den, så kan du vælge Silent and Sneaky. Så efter du har klaret Silent and Sneaky, så kan du ikke vælge den, men til gengæld så kan I se, der er sådan en dødning i hovedet over Silent and Sneaky, den vil så være Big Con. Det betyder, at vagterne har mere liv, de er meget svært at dræbe, til gengæld så får I lidt flere penge. Så det vil være en økonomisk fordel at vælge at skifte mellem to hele tiden, og det vil jeg så anbefale Silent Sneak og The Big Con. Så hvis vi starter med at sige, hvad for nogle setups, synes jeg, man skal lave til Silent and Sneaky. Eller vi kan starte med hacker og driver og sådan noget. Altid vælg den dårligste driver og den dårligste gunman. Fordi sigt efter hoved, så dør de med et skud, sådan er det med alle våben i GTA. Så hvis du bare er nogenlunde kompetent til at kunne skyde folk, så er det faktisk lidt lige meget, hvad for et våben det er, du bruger. Du kommer der, det er også et rimelig nemt heist, de her. Så det er lidt lige meget, hvad for et våben du har. Jo, det gør det da nemmere, du har et bedre våben. Men det er ikke de ekstra 5% af dit cut værd. Der vil du hellere lige have et par 100.000 ekstra. Og det samme med driveren. Du kan vælge den, der hedder Essential Classic, når du henter bilen. Den er rigelig hurtig. I kan se, jeg har hentet dem her. Og når du så har hentet bilen, så vil jeg anbefale, så kan du, hvis du så sætter dig ind i dem og så trykker, så kan du så opgradere dem. Hvis du laver hejstet to personer, så det koster 25.000 at opgradere den her, så opgradere den, så kan de ikke punktere hjulene, og den bliver væsentligt hurtigere. Og så ulempen med Essential Classics, det er, at kun kan sidde to. Jeg tømmer lige serveren. Det gør det i hvert fald nemmere for dig at slippe væk fra politiet, hvis du har opgraderet din bil. Og når du spiller hejstet, det kan jeg så vise senere. Der har du ligesom også to muligheder, hvor du betaler ekstra, for der kommer sådan en decoy og sådan noget. Jeg kommer tilbage på, hvorfor det er en dårlig idé at hyre, men det er billigere bare at tune en bil. Altså, og det virker lige så godt i hvert fald. Men med hackeren, der er det faktisk vigtigt, at du hyrer en, der er god.
Fordi det er hackeren, der afgør, eller der er to ting, der afgør, hvor lang tid du har inde i voldene. For det første, om du er blevet opdaget, når du kommer derind eller ej. Og så er det, hvor god en hacker du har. Og nu tror jeg desværre ikke, jeg kan se de andre. Der er også Paige, hun er også god. Hun koster 9%. Hun har 10 sekunder mindre, end Evie har, eller sådan noget. Det er en meget lille forskel. Og de her to har du til at starte med, men Paige og Evie, dem skal man låse op på en bestemt måde. Paige låser du op ved at have en terabyte, og så kan jeg ikke huske, om du også skal have klaret nogle enkelte af de der missioner i det, det tager ikke så lang tid. Men hvis man ikke har det, så Evie tager en halv time at låse op. Jeg kan linke en video nede i beskrivelsen til GTA Series. Jeg lavede sådan en meget dejlig video, der forklarer, hvordan man får, men jeg kan sige, det handler om, at man skal smadre 50 signal jammers, så hvis du har en boss, så er det nok det bedste køretøj at bruge til det. Så tager det, ja, 20 minutter, en halv time eller sådan noget, og du får 150.000 og 50.000 RP også, og du låser Evie Schwarzman op. Og det er totalt det værd, altså den halve time der, den kommer til at tjene sig ind så hurtigt igen, fordi du kommer til at tage, ja, jeg vil skyde på tæt på 1 million hver gang mere, end hvad du ellers havde gjort, i forhold til hvis du bare havde en eller anden lortehacker, men igen, hvis du har Paige, så behøver du ikke Evie, så er det fint nok. Og så kan I se, der er de her ting, man skal have. Det er to-do. De er lidt forskellige fra alle heist. Jeg kommer ind til det på alle heist, hvad for nogle, jeg synes, man skal have. For der er nogen, der varierer lidt. Men de sorte, det er ligesom det, man skal. Der er også en stjerne ved, kan I se. Så der er våben. Der kan jeg bedst lide machine pistols. Dem synes jeg, de er sådan lidt mere præcise end usigerne. Og så bilen, det er som sagt Central Classic. Så der er hacking device. Et lille tip ved den, der at hvis du kommer op på den der news farm der, så kan du bruge din telefon til at spore den. Åbenbart fik jeg at vide af William. Det vidste jeg ikke selv, så er det gået i sådan 10 minutter, når den måske gennemsnit og prøvede at finde den. Det er okay, 5 minutter. Og så der med nanodronerne, det er der nemt ind og presser Mark 2. Vault lasers. Ja, den lidt træls mission, de har rimelig gode våben, men ja, ja. Altså det jeg gør, jeg plejer tit bare, når jeg har nogen, der spiller med mig, så klarer jeg altid dem, hvor man skal være to. Hvis man trykker tab over dem, eller I kan se, der hvor der står info, hvis du spiller på konsol, der kan I se nede i bunden, recommended 2 plus players, hvor at for eksempel, hvor det ikke er sådan noget et patrol routine, der er plus 1, eller 1 plus, så det kan man overveje. Men så er der også de her, der hedder optional, som du egentlig ikke behøver at lave, for at du kan klare det, men de kan hjælpe dig lidt. Og det er så dem, jeg vil spare på, hvad for nogen du egentlig har brug for i de her tre heist, det er det, vi kommer til at gøre nu. Så hvis vi starter hernede, patrol routines, den synes jeg, det kan du lige så godt lave, den tager ingen tid. Det gør sådan, i hvert fald, hvor der er det silent and sneaky. Fordi det gør, at du kan se alle vagter, uden du behøver at kigge på dem, før de spawner på kortet. Og når du gerne vil lave silent, så er det sgu det værd. Altså, det der setup, det tager kortere tid at klare det, end det gør at fail en gang. Så du kan lige så godt bare lave det. Og de spawner, jeg synes altid, de spawner, enten så spawner de op der, hvor det der Terminator Observatoriet der. Eller så spawner de i det der, ved sådan en Alta Street. Downtown, så det tager ingen tid. Nem mission. Dock and Shipments, rigtig vigtig mission også. Jeg kan prøve at se, om jeg ikke har nogen klip af, hvordan at de ser ud, uden man har lavet dem. Så her med, at han har ikke lavet dem, så der har de sådan nogle hjelme på, hvor at det koster simpelthen, at man skal stå og skyde på dem simpelthen så længe, for at de dør. Hvor at, hvis de ikke har det, så dør de bare instantly. Altså så er det sådan noget, ham her, så har vi så godt nok kun lavet, eller han nødte ikke at skyde dem alle sammen, jeg var ikke med til setup'et. Men der har de ikke hjelm på, så det var jo instant headshot med alle sammen. Så det gør det bare så meget nemmere. Så helt klart, dog and shipments, man skal gerne være to personer til den. Men jeg vil helt klart anbefale, at man laver den. Og security intel, den kan man kun lave, hvis du har klaret alle casino-missioner. Hvis du har et penthouse. Til gengæld så skal du kun lave den en gang, så den automatisk lader til alle heist. Det gør, at du kan se, hvor alle kameraer er, så hvis du har et penthouse, og du har nogen, der er villige til at hjælpe dig, så kan du overveje, om du vil lave missionerne, I får også nogle penge ud, du får et par 100.000 af at lave dem og en bil. Men hvis du ikke har et penthouse, så bare glem den. Altså, I lærer hurtigt, hvor alle de der kameraer er. Jeg kommer også til at vise jer de vigtigste af dem senere, når vi snakker om selve heistet. Og power drills, det er, hvis du når at tage alt, der er at tage fra bunkerne, så kan man begynde at bore sådan nogle skabe, der er inde i heistene. Og det giver ikke en skid, så bare lad være med at bruge din tid på den her, den er lidt ligegyldig. Og det samme med EMP og infiltration suits, man kan bruge dem til at komme meget lettere undetektet ud af bygningen, men jeg synes, at altså man siger jo tid og penge, og du mister sjældent mere end max allerhøjst 200.000 på vej ud af casinoet. Og så skal du fandme også være dårlig til at undgå at blive ramt. Og det kan også ofte betale sig bare at blive opdaget inde i vorten, for lige at få de ekstra 100.000 med, inden I bliver nødt til at gå ud. Så de her to, det er lidt spildtid. Men security pass, lav den
Og når I trykker på den, så har I to muligheder. I kan se, hvis jeg trykker her, så står der level 2. Den anden står der level 1. Og lave det med level 2, det gør sådan så, at I ikke skal bruge over et minut på at komme ind ned ad trappen og elevatoren og sådan noget. Det er bare, I sparer tid på den. Altså, I skal igennem mindst 2, og vist måske også 3 af sådan nogle døre i løbet af hejstet, hvis I ikke har lavet den. Og det er træls. Og den her mission tager kortere tid, end det kører af de der døre der. Altså bare lave den her mission her, det synes jeg sgu, det er værd. Den er relativt nem. Det var setupsene til det her. Jeg kan i øvrigt lige sige, at jeg synes faktisk, at den her opgradering her, synes jeg egentlig er værd at købe. Nu har jeg godt nok ikke lige et hacking device, men det kan få jer til at øve i, hvordan det er. Hov, jeg skal lige møde min Discord. Det øver i at hacke fingerprints og de der hacking devices. Det er, nu lukker jeg altså lige. Og det er dejligt, fordi, altså, hvis I er dårlige til fingerprints, jeg tror altså her, jeg kommer til at snakke om, hvordan det er, man gør det senere. Men hvis bare I bruger 20 sekunder mere på et fingerprint, det kan betyde, at I får et par 100.000 mindre, og den her koster kun et par 100.000, så øv på den, køb den her, øv på den i 10 minutter, hvis I ikke føler, at I har styr på det allerede i hvert fald. Og så kommer den til at tjene sig ind rigtig hurtigt, men volden den er lige meget den der ekstra add-on, som man kan købe, hvis du tager billeder af hende der Agathas papir på hendes office. Yes, så hvis vi går videre til setupsene i The Big Con, der skal jeg lige finde en gang, hvor jeg har lavet The Big Con. Jeg vender tilbage, når jeg har fundet det. Yes, jeg fandt så en gammel stream, hvor jeg havde lavet det. Så meget afslappet ud her i hvert fald. Jeg ved ikke, kan I se min mus? Det er jeg faktisk ikke sikker på, man kan, når jeg optager. Jeg tror, den slår fra. Og så bliver det svært at illustrere. I hvert fald. Jeg går de blå igennem. Patrol routes, den er ikke helt så nødvendig, men igen, den er ret nem, så det er sådan der. Det hjælper dig lidt, hvis der lige pludselig kommer en eller anden vagt off guard. Overvej at lave den, du behøver ikke. Dock and shipments, helt klart, lav den. Og Security Intel Power Drill, samme historie som før. Selvfølgelig Security Pass, meget vigtigt. Meget vigtigt, men igen, overvej lige at lave den. Exit Disguise, jeg synes, det er lidt unødvendigt. Jeg synes altså, man bliver opdaget ind i det casino alligevel. I hvert fald med Big Con, synes jeg, at det er meget typisk. Men man kan jo ikke engang få et Exit Disguise ved den anden, selvfølgelig. Der er nogen, der laver den. Jeg synes, det er sådan lidt, ja okay. Det tager også skide lang tid at komme ud af det casino, hvis man ikke bare kan få lov at skyde dem. Og så er der også alt det der med, at det tit er en fordel at blive inde i vorden lidt ekstra tid og sådan noget, men så jeg synes ikke, den er så nødvendigt. Og så det her, I kan se, der er den, der hedder Entry Disguises. Det er lidt svært at læse, men der er det meget vigtigt, at I vælger gruppe 6, eller group 6, altså 6 som i tallet 6 på tysk. Rockstar humor. Fordi det er bare super nemt. Jeg har prøvet 2 gange med Boxstar i går. Man kunne godt, men det er bare 5.000 gange sværere end alle andre approaches. Så vælg group 6, men der skal man have taget det der billede af den tunnel, jeg viste tidligere i dag, for at kunne lave den. Men det er det nemmeste hejst overhovedet at lave. Så helt klart lav den. Og jeg fik også glemt at nævne før, at masks, det er lige meget. Og den der med Hang Young Ancestor, det er en mærkelig måde at lave det hejst på, så det kan jeg også lade være med. Så ja, hvis jeg lige prøver at finde til den loud version af det. Det kan jeg faktisk ikke huske, om det er på den her computer. Ja, jeg prøver lige at finde det. Ja, den havde jeg faktisk lige her. Så det var dengang før jeg fandt ud af, at man skulle hyre billigere members, men der var de vist også på tilbud på det her tidspunkt. Så egentlig vil jeg også bare anbefale at købe billige våben her, fordi det kan jeg også sagtens. Og igen samme biler. Her er patrol routes ikke helt lige så nødvendigt, fordi det er lidt lige meget med at blive opdaget. Dock and shipments, helt klart lav den. Security Intel, den er virkelig lige meget på den her. Men igen, hvis du har lavet den en gang, har du altid lavet den. Power Drills, den er også lige meget. Og Reinforced Armor, det er ret sådan der langt setup, der tager noget tid, men det gør bare, at det her bliver ufattelig meget nemmere. Altså, man mister nærmest ikke liv, når man har lavet den. Så det er ikke rigtig et problem, men altså, så er der så også den, der hedder Boring Machine. Og hvis du har lavet den, så kan det godt være, at den anden bliver lidt lige meget. Altså, jeg havde bare lavet dem begge to. Altså, jeg kan godt lide at være på den sikre side, og ikke ligge og dø i hejstet hele tiden. Fordi, igen, hvis du failer like 2 gange, så svarer det til den tid, at du bruger på setupet alligevel. Så i hvert fald, så minimum have lavet 2 af enten Dock and Shipments, Reinforced Armor eller Boring Machine. Og Dock and Shipments skal gerne være en af dem, især hvis du spiller på hard, fordi ellers er det rimelig fucking gode. Så ja, det var vist egentlig alle setupsene, som jeg synes man skulle lave. Jeg tror ikke umiddelbart der er noget jeg har glemt, sådan inden vi begynder at gå til angreb på selve heistsene. Så ja, skal vi ikke bare snakke heist for heist? Jeg slutter af med Aggressive, fordi det er den mest ligegyldige til, hvis folk ikke gider at bruge endnu længere tid på sådan en video.
Men jeg kan starte med, ja, skal vi ikke bare tage den fra den af. Vi starter Silent and Sneaky. Så den lavede jeg i går. Jeg sad i går og optog i 5 timer og 30 minutter, uden jeg sådan realizede, jeg optog. Men jeg fik lavet nogle heists imens, så det er faktisk praktisk nok, så har jeg noget at vise jer. Yes, så her der er vi i gang med selve det her startfase. I kan se, at vi heldigvis har fået diamonds, hvilket er det bedste, man kan få, og så kan man så vælge nogle forskellige ting her. Entrance. Når I laver stealth, så vil jeg anbefale enten at bruge Waste Disposal eller Staff Lobby, og altid, uanset hvad for approach I laver, altid high-end buyer, fordi der får I flere penge, og det er det, vi er her for, ikke? Og som man kan se, der har han valgt inde på det grønne område her, at der har han valgt nede i højre hjørne, at både have Clean Vehicle og Gunman Decoy, og det gør egentlig, altså min erfaring siger mig, at det tager længere tid før, altså der er ligesom sådan en timer, fra når du er taget væk fra casinoet, i hvor lang tid der går, før det er muligt at komme ud af politiets syne. Og den timer bliver forlænget, hvis du har en decoy. Så det er sådan lidt træt. Eller jo mindre du har en rigtig dårlig gunman, så kan det faktisk godt være, at du kan komme ud af syne hurtigere. Men det koster nogle ekstra penge, og det samme med Clean Vehicle. Og det er ikke særlig svært at slippe fra politiet. Hvis du vil gøre det nemt for dig selv, så tager du ned i sewer'en, altså kloakken. Det viser jeg jer måske senere, hvis vi lige gør det. Det tror jeg, vi gør. Og ellers, hvis du har tunet din bil, som jeg sagde, du kunne gøre, 25.000, så er det rimelig nemt at slippe fra politiet alligevel. Der tager man bare, ja, det viser jeg nok senere, går jeg ud fra. Men det er i hvert fald nemt. Og tak til ham for at give mig 85%, by the way. Så ja, hvis vi springer lidt videre frem i heistet, så kan vi se her, så man har de her stun guns her, hvor at det bruger man i Silent Sneaky, så hvis man, der var lidt for langt væk, hvis man skyder kameraerne, så går de ligesom ud i, jeg ved ikke, 30 sekunder eller sådan noget, så der kan man komme igennem og sige, der har vi keycard, så vi skal ikke stå og hack det der, meget praktisk. Og når man så kommer her, så skyd den der med din stun gun, så kan den ikke blive ligesom åbnet. Vi fader så rimelig meget her, men det er meget godt at have ligesom kommunikation for at kunne time de der headshots. Man kan også godt, hvis man er hurtig og har et godt våben, så kan du også godt nå at lave ligesom to headshots selv. Men hvis der går mere end et sekund, så når de at løse hinanden, og vi fejler rimelig mange gange her. Der er også nogle bugs engang, men jeg tror, at det vi gjorde galt her, det var, at der ligesom var et kamera, som vi glemte at skyde, som ser nogle af de der liv, vi lige har skudt ned. I kan se, der er et kamera der, der står og kigger. Jeg tror godt, det kan se dem, når det lige får drejet sig om. Og der gør jeg så en fejl der, ved bare at skyde det med taseren. Hvis vi nu spoler frem til, hvor vi faktisk gør det ordentligt. Og by the way, hvis I bliver opdaget, I så jeg døde lige før. Hvis I bliver opdaget, så lad jer selv blive slået ihjel, fordi ellers så får I ikke særlig meget i den der vault der. Så starter I forfra inde i casinoet. Hvis jeg tror, det er her, hvor vi gør det ordentligt, der kan I prøve at se, hvordan det ser ud, sådan, hvis man laver det meget smooth. Der er faktisk nogle forskellige spawns for hver gang, man laver det her heist her. Jeg er ret sikker på, at det ikke er det samme helt hver gang. Se, der er jeg alligevel glemt at skyde kameraet, før jeg spotter line, men det gjorde jeg. Og så hvis vagterne spawner, som vi gør her, så går man herned. Der kan man så finde sig senere ud af, der kan du bare gå videre her, og så er det fordi, der kommer en vagt, som bliver lidt upraktisk senere her, hvis ikke man får slået med ihjel. Men man kan godt gå videre, og så skyde ham, når han står dernede, hvis man gør det hurtigt nok. Yes. Så går vi videre hernede, venter på ham, da vagten har draget. Og igen, så er det rigtig praktisk her, lige at have det her kort. Og så kan I se, at der er et kamera der, som helst ikke skal spotte os. Det skyder vi. Og der er også det her ekstra rum her, hvor der ligger måske en 50.000. Det, jeg tror, det er op til 90.000, der kan ligge. Det er lidt random. Altså den her vault. Og der skal I ind i det her rum, der er her til venstre. Wow, okay. Ja, I kan se, det der er lige ude nu. Man kan gå igennem den dør, så der er en, der kan holde en knap ind, og så kan man gå derind. I kan, hvis I ikke er opdaget, og I har mulighed for at gå derind, så kan I overveje det. Altså, vi kunne for eksempel godt have gjort det nu, men jeg synes, det er sådan lidt ligegyldigt. Sådan der, men får næsten ikke noget ud af det. Og husk, man kan altid slå vagter, sådan at det er meget praktisk, især i Big Con, hvor I kan lyddæmper. Så når man går ned ad trappen, så kommer der altid en vagt her. Jeg plejer altid bare at vente på lige at slå ham. Sådan bang. Og så er der et kamera hernede næste gang, der kommer. Sådan der, det skal man lige huske at skyde. Man kan godt være inde i kameraet, sådan der areal i noget tid, hvor man er heldig, når det ikke ser en. Og det der kamera skal man også lige passe på, og ham der skal man også lige passe på. Jeg kan ikke huske, om vi bliver opdaget her. Nej, det gør vi ikke. Men bare hold jer hen til højre, så ser jeg ikke, når han drejer. Og så er der et kamera der, man også skal være lidt nervøs for. Og så kan I bare, de er meget dårlige til at se en, der. Man kan bare skyde dem.
Nogle gange så står ham, der står i det her kontor til højre, står og kigger ind af ruden, hvor jeg går forbi nu. Der er sådan en dør over til højre, før man går ind, så man kan swipe sig igennem og skyde ham. Og her der er det bare at swipe på samme tid. Slam. Og så åbner den. Og så når I husker, når I inde i casinoet, der kan I hoppe sådan her. Og så går det hurtigere, hvis man ikke kan sprinte. Yes, og når man så borer ting, det er som en laser, det her. Der gælder det bare om, at den her firkant her, den skal ikke komme op i det hvide punkt. Så I kan bare blive ved med at trykke her. Det er vist nok det hurtigste. Det er rimelig nemt, egentlig. Og der er ikke nogen tidsbegrænsning på, hvor lang tid det må tage. Jeg er ret overbevist om det her. Det har jeg i hvert fald aldrig oplevet, selv med folk, der er mega langsomme. Så det er derfor, jeg synes, det er lidt spild af penge at købe den der ekstra bold, som man kan øve sig på. Fordi, altså, det er lige meget, hvor langsomt man bruger her. Yes. Og når vi så er herinde, der er der de her ting, man kan hacke, og det fingerprint, og jeg kan lige prøve at give sådan en guide i, hvad man skal gøre, hvis I er for dumme til, jeg mener, hvis I ikke kan regne det ud selv. Men se, her er jeg så heldig, der kun er én, og der kan se, der har jeg sådan en mønster her, jeg kan ikke, der er kun tre forskellige mønstre, der kan være, eller sådan noget, jeg ved det ikke helt, men der er nemlig noget, jeg kan se, det her, den skal være der, og den her, den skal være her, den her, det må være den, der er der, og så den her, det er den, der er her. Og I kan se, hvad jeg trykker, den der, den der, den der, og der fucker lov, jo, den der. Og så er det rigtigt, ja. Og igen, der er en fordel, sikkert også at have en 3-cifret IQ, men ellers er der også en fordel at have ligesom noget at øve sig på, for til sidst, der bliver den her nem, der kan du se den på forhånd, fordi som sagt, der er ikke særlig mange forskellige fingerprints, der kan være den her. Så når jeg har lavet den nok gange, så kan I se til at starte med, så ved I godt, hvad for nogen der er rigtigt. Og så tager det ingen tid. Så det er nemt, og når jeg så tager de her, der går lidt langsommere, altså guld per guldbar, den er lidt buggy, kan I se den her. Men så er det nemt nok, hvis vi så springer frem til slutningen, der kan I se, at vi mangler stadig. Ja. Her, der når vi ikke helt ud, sådan der, fordi jeg tænker, at det var værd lige at tage de sidste, og så går alarmen godt nok. Men som I kan se, lige nu har vi 2,87 millioner, eller 8,8 millioner. Og hvis vi så går ud, der skyder vi os bare ud. Ja, vi kommer ud af casinoet og kommer helt i mål, uden at miste 100.000, ser det ud til. Ja, yeah. Så, altså, det igen, de der EMP-missioner og infiltration suits, fuck det, det er lige meget. Og hvis I lige mangler at tage en bunke, som I ikke behøver at hacke jer frem til, så bare lav den, tag den. Sørg for at have snacks med jer, sådan, så hvis I sådan der begynder at blive low på liv, så kan I skynde jer at åbne jeres snackmenu og så tage nogle snacks, og så er det det. Så det er nok alt det, jeg kan give til Silent and Sneaky, og så er Bitcoin, den er som sagt nemmest. Det burde ikke tage lige så langt, så forklare, hov, der burde faktisk stadigvæk. Og det er med Boxstars, lad være med at lave det. Og i øvrigt, da vi lavede den her mission, der ham, der havde hostet heistet, han havde synes det var smart at tage nogle meget kreative biler. De her biler, lad være med at tage dem. De er så lort, de er så langsomme, du kan ikke flygte nogen steder med dem, lad være med at tage dem. Lad os tage en Central Classic. Men jeg tænker ikke, at jeg gider at bruge min tid på at forklare, hvordan man laver det med Boxstars, for det skal I ikke lave. Det er dumt. Så jeg finder lige en gang, hvor jeg lavede den med gruppe 6. Okay, så jeg har her, der begyndte jeg at optage sådan, mens jeg sådan, jeg realized, at det ville være smart at optage. Men det, jeg har gjort indtil videre, det var basically bare, at man tager den der varevogn, kørte ned til casinoet, ind ad en gang, og vagterne ved ikke, der er noget galt med, så bare lad mig gå ind i dem. Bare gå hen til døren, de åbner op for jer. Eller nu er vi så kommet hertil, hvor de så bare... Nå, der har vi været i volden. Ej, ved du hvad, så finder jeg lige en, hvor vi klarer det helt fra. Ja, yes, det er lidt dårlig kvalitet, fordi det ligesom er igennem en stream. Men I kan se, man går ind i den her varevogn her, man kører hen til casinoet, hvor den anden viser det. Og, yes, der kører man bare igennem sådan en gang, hvor man kommer hertil. Og der var sådan en mærkelig bug, hvor den ikke gad åbne for os. Det har kun prøvet den ene gang. Yes, og så når vi så engang kom igennem, så tager vi bare ned i elevatoren. Nå, ej, der bugger den så stadigvæk. Jeg ved ikke lige, hvad der sker på den stream. Yes, bare ned i elevatoren, ned, og så I kan se de hvide kameraerne og vagterne. Det betyder, at de ligesom ikke, at de lige er glade med en. Så man går bare igennem her. Så har man altså flink for at åbne for en. Og så er man stadig undetected. De ved ikke, at man er her, så yes. Og der er vi fire personer. Jeg vil egentlig anbefale, at man er to eller tre, for jeg synes tit, når man er fire, så er det sådan, så bliver man nødt til at dele op med for mange mennesker, og det er ikke fordi, det er nemmere at tage det, når man er fire. I kan se her, der begynder vi også bare at tage. Jeg tror, der var folk, der var ret lort til fingerprints på det tidspunkt, for vi har kun 2 millioner, og vi er 4 mennesker. Det er ret ultimativt trash.
Og der gør jeg så en fejl her, der står jeg og snakker her, hvilket er dumt, fordi I får fuldt liv, når I kommer ind i igennem den her maintrap gang der. Så lad være med at spille snacks på det. Hvis I er kommet ud af vaulten, så lad være med at bruge snacks. Indtil at I er på den anden side det der. Så jeg kan se, det er det her irriterende hackesystem, hvor man skal huske alle mulige pletter, der viser sådan nogle tilfældige mønstre og sådan noget. Det er lidt træls, så derfor, det er derfor, man laver keycards. Yes, og så når man kommer ud, så er det samme proces. Bare tage en bil, I kan have dem tunet klar, og så, ja, så får I penge. Og Aggressive, den lavede jeg sammen med William her, hvor at, ja igen, han laver den fejl og købte de der ekstra ting. Og der har vi det gode armor, vi tager hen, og der har vi lavet det her hul nede i jorden, hvad laver der setup, hvor at der kommer man igennem her, sætter nogle explosives, og så kan jeg lige prøve at vise jer, hvor få fjender der egentlig er. Yes, der er lige, jeg vil starte helt fra start af. Jeg kommer ind her, der er like 2 fjender, 3-4 måske. Skyder dem i hovedet igen. Jeg skyder dem i hovedet, det hjælper jeg så meget. Især også, når I kommer ud og skal dræbe de der nus ud til jeres biler. Det kan være, også lige skal vise jer de forskellige veje hen til bilerne. Ja, der crashed vores heist lige, så vi skulle lige starte om igen. Ja, her der var det så malerierne, og igen, alarmen havde gået, ikke? Men vi nåede ligesom at tage alle malerierne. Jeg var så vist nødt til at have nogle snacks, men det var jeg faktisk ikke engang. Så det var nemt. Og der skyder man så bare ud, og der er den fordel af, at det er ekstra tøj på, fordi så mister I ikke liv, der dør I ikke. Så I kan se, der kommer alt muligt. I kan se, der kommer alt muligt politi her, og når man laver aggressive, så er det som om, så har de der biler en tendens til at spawne inde på vedløbsbanen. Og hvis de spawner langt væk, så kan I bare gå langs bygningen, som vi gør her. Og ellers så gå langs vedløbsbanen rundt i svinget ude til højre, hvis de spawner et andet sted, og så gå om bag buskene, der er det der, hvor I undgår mest politi. Og ja, jeg tror faktisk, det var det. Og vi blev kigget her. Jeg kan lige vise jer, at der er også et glitch, man kan lave. Med guldet. Nå, ja, det kan jeg så ikke lige finde. Men basically, der er sådan et glitch, hvor at hvis du tager en guldbar, og så går væk fra den der reol med guldbar, eller hvad kalder man, en bord. Wow. Og så går hen til en ny, et nyt bord med guldbar, og tager en guldbar, går væk. Så indtil I begynder at tage guldbarerne. Så hvis I så går tilbage til bordet, der er der, jeg vil skyde på dobbelt så mange guldbarer, og det gør, at I kan få flere penge. For det første er det mere guld, for det andet så skal I bruge mindre tid på at hacke, og mere tid på bare at tage det, og det gør en ret stor forskel. Så overvej at lave det, men det er et glitch, så jeg kan ikke garantere, at man ikke bliver bandet på den ene eller den anden måde, men det tvivler jeg ret meget på. Men det kan I overveje, når jeg laver med guld. Så ja, det var en ret lang video, jeg tror, at den er blevet over en halv time lang, den her. Så tror jeg, jeg vil gå i bad, og så vil jeg streame bagefter. Ja, det er selvfølgelig den her video, jeg optager den lørdag. Tænker jeg først, at jeg uploader den en gang i næste uge eller sådan noget. Det kommer til at tage noget tid at redigere også. Ej, det er ikke så galt. Jeg skal bare klikke det samme, det er bare simpel redigering. Nå, anyways. Hvis I har lyst til at like, så husk at gøre det. Og hvis I ikke, så lad være med at gøre det. Nå, men hvis der er flere spørgsmål, I har, så kan I prøve at stille dem, så kan det være, at jeg kan svare på dem. Eller hvis der er noget, jeg har glemt at sige, så må I da også gerne skrive det nede i kommentarerne. Eller har nogle andre tips, så er der nogle andre, der kan bruge det måske. Ja, jeg håber, det kan hjælpe jer. Jeg er blevet rigtig rig på at lave de her heist rimelig tit. I kan se, jeg har 14 millioner nu, og det er ikke, fordi jeg er snydt. Det er simpelthen bare ved at tjene. Og så spare lidt op. Jeg er meget god til ikke bare at klatte penge væk fuldstændig unødvendigt. Men i hvert fald, jeg må hellere stoppe, før den bliver alt for lang, den her video. Jeg ser nogle ligegyldige ting. Så I må hygge jer, og ellers der siger jeg hihi, og sådan er det, og det kan ikke være normalt.